Mit navn det er Jens Peter Knudsen. Jeg kommer fra Cupid Media Line. Jeg vil her i denne video kort fortælle jer de forskellige muligheder, der er med en konfigurator bygget til Dandomæne Webshop. Lad os komme i gang. Jeg vil her vise jer to forskellige måder, vores konfigurator til Dandomæne Shoppen den er brugt på. Og det er mere for at give jer lidt forskellige eksempler på, hvordan det kan bruges og hvad forskellen egentlig er. Den første her, det er Peter Beyer chokolade. Der har de lavet nogle blandt selv ekstra. Der kan man vælge 16 styk, 24 eller 48 styk. Nu tager jeg den, der hedder 16 styk her. Det virker sådan, at de har selv valgt inde i administrationen, hvor mange styk man skal kunne vælge. Det vil sige, de her 16 her. Når man så har valgt 5 af dem, så tæller den op hele tiden. 5 af dem. Og så har vi den her på 6 styk. Når man har gjort det, så bliver købknappen synlig. Skulle man nu være en skarn og gå ind og vælge lidt flere, så kommer sådan en rød en her, så det kan man ikke. Så siger man køb. Man går til kurven, og så har man lagt de her forskellige i. Peter Beyers chokolades konfigurator er lavet med det, der hedder tilvalg. Det er produkttilvalg. Det vil sige, at man lægger et produkt i kurven, der hedder blandt selv Silver 16, som i det tilfælde her, med de her tilvalg på. Det vil sige, at det ikke er rigtige produkter, man putter i, men det er tilvalg. Det kan der være nogle fordele i og nogle bagdele i. Det næste, jeg vil vise jer, det er Bents webshop her. Bent har lavet det til kalendergaver. Nu er det lavet 12 stykker her, det kunne være 24 stykker osv. Den store forskel fra Peter Beyer konfiguratoren, det er, at det her det er rigtige produkter. Det vil sige, at det er rigtige produkter, der bliver lagerført. Det vil sige, at det er med integration til økonomistyringssystemer og lagerprogrammer osv., så kommer produkterne rigtig mere over som produkter. Og det er altså en stor forskel. Derudover så har vi også lavet det, at man kan gå ind og vælge, hvor mange man skal kunne vise per produkter. Altså hvor mange skal man kunne vise i antal, og det vil sige, at kunderne skal kunne vælge. Ellers så virker det på samme måde med, at den tæller op, ligesom Peter Beyers også gjort her. Nu kan man se her 2 styk, og så videre. Nu putter jeg lige kurven her. Bum. Og den sidste her. Og så bliver lægget kurven synlig her, og det betyder så kan man lægge produktet i kurven her. Når man har lagt produktet i kurven, så kan man selvfølgelig gå over og se kurven, som man plejer at gøre. Den store forskel er her. Det her, det er jo som sagt før, er rigtige produkter, men vi har fjernet muligheden for, at kunder selv kan gå ind og redigere, rette i antallet og slette. Så hvis kunderne skal gå ind og slette det her og rette i antallet, så skal de tømme kurven og starte forfra. Det er for at eliminere muligheden for at kunne snyde her. Den her udgave her kunne meget vel bruges også til for eksempel, det kunne være en vinhandel, som blandt din egen vinæske, og så med forskellige vinmærker blandt. Det kunne være sokker, det kunne være tøjdel, legetøj, alt muligt, hvor man har noget, man har en samlet pris for, men folk skal selv kunne konfigurere, indsætte i kurven. Jeg håber, det gav et godt overblik over, hvad konfiguratoren til Dandomæne Shoppen den egentlig kan.